Ob wir simpelthen ihn spielen. Oh mein Gott. Ich bin simpelthen ihn. This is so amazing. Det er så svært at være så god til foråret. Nej. Du skal ikke begynde at jætte det nu for. Nej, nej. Whoop, whoop. Jeg smadrer alt, du bygger. I'm destroying anything. Godt, Bimse. Dø det! Dræb på din energi, hvor god jeg er til. Dø det, dø det! Åh, oh, så skal de show off der, hva? Hvad laver jeg bare den her? Nej, oh, det er noget ikke. Fuck. Hvad der sker lige nu? Vi skal ned til Dusty. Dusty. Jeg lander dusty. Der. Så står jeg deroppe. Ja, so exciting. Jeg tror, jeg skal have nogle mats. Og snakke. Ja. Det er noget så. Vi er på hold med You Loser. 1, 2, 3, 3, 2, 5. Wow. Okay, så er You Loser 1, 2, 3, 3, 2, 4 taget. Ja. Og man har paraplyer. Ish. Nej, hvad hedder de? Redeploy. Yes, ja. Yeah. Jeg har været med til det, så jeg altid haft et skin på, hvor jeg bare tænkte, fuck, jeg egentlig gad godt have et screenshot af det her event med mere rigtige skin. Mm. Så den her gang, nu har jeg taget en god skin på. Så forventer jeg, at der er et eller andet mega sejt, jeg kan tage et screenshot med. Mate, du keder dig, kan du... Oh my god. Der er en land på mig. Yeah, get flint nok lige i hovedet, din spade. Det så jeg går. Det var det eneste våben, jeg havde, nogen blinde nok. For jeg tænkte, jeg skulle skyde Bimse ud fra bjerget, hvis han stillede sig der. Wow! Og vores team har bare taget det her sted. Holy shit. Drenge, det er ikke sådan, det fungerer. Åh, fan. Nej, lad ham væk. Han er good guy her med. Han smuttede. Vi tager på bjerget. Kunne du lade være med at skyde ham? Hallo, kunne du se vores team? Vi bygger en kæmpe over på bjerget. Vi skal op til dem derovre. Okay, vi bygger op på bjerget. Yes, yes. Okay. Det er med vores team, det der. Har du ikke optaget? Hvem har dræbt en? Jeg har ikke dræbt nogen. Det er kønnekont. Jeg har nakket en, fordi han begyndte at skyde på mig. Ja, yeah, ja. Yeah. Åh, jeg skal ind og give hele teamet jobs. Ja, vent, jeg var med. For nok, kan du se, jeg har i hånden. Don't do it. Don't be fun. Hey. Okay, det var godt, det var med disco. Ja, ja. Det var. Jeg har også en shockwave. Jeg har en shockwave. Men det er også nogen på den anden hold. Det er sejt, det her. Ja. Kæmpe fest. Ja, shockwave, men det er også beregnet til Bimse, men så kommer der op med ret mange. Nej, okay. Det her, det er fedt. Der er alle mulige fandre team. Ja. Oh my god. Der er en, der keder sig. Jeg er bange for at dør lige om lidt. Ej, det er masser nederen, så vi skal bare holde os i live, når den er ikke tidsskab. Ja. Jeg har meget lyst til at kaste en shockwave midt i det hele, og så bare få alle til at flyve. Fordi de har jo tid til at lande her igen. Gør det. En gang til! Whee! Nej! Nej, jeg fandt ned af bjerget! Folk har tid til at komme igen. Kønnekort. Yeet! Der er en af os ned! Nej! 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 Bimse blev konet af en bot! Hvor er det nok? Han var bare klar ham der. Nej! Ej, roligt for nu. Jeg har kun 26 skud tilbage. Oh my god. Der er 2 minutter. Jeg vil stå ved siden af Bimse og... Okay, jeg skal nok... Jeg er sød nu, bare roligt. Popcorn. Er det? Forsvunden! Nå ja! Vores våben er forsvundet! Kan man stadig... Åh, oh, ja tak! Og man kan godt smadre ting. Okay. Åh, oh, ikke smadre! Nej! Man kan edit! Fuck! Jeg har lyst til at sætte mig direkte på bakken eller et sted, hvor jeg ikke kan blive splittet.
tror du jeg har en godt justeret lige pt. Hen. Nej. Nej, der er den. Nej, hvor er du henne? Kønne her. Og der, hej, hej. Kom her. Hej, det er også det her. Det er nej, det er der. Okay, kan alle bygninger ikke bare blive fjernet? Jo, det kunne være ret rart, fordi man kan ikke se noget. Nej, man kan ikke. Hvad er en af skrige for det, nej? Kønne her bag dig. Så! Under et minut! Nu? Under et minut, nej! Det er dig, der står og spiser popcorn herhen. Er det jer? Ja, det er det også. Okay, men det vil jeg også gerne. Jamen, nu har jeg fået forret. Nu tager vi hovedretten. Hovedret? Ah, nu står jeg også og hedder popcorn. Let's go! Jeg synes faktisk, at sæson 10-eventet også var fedt. Det kan jeg ikke huske. Det var med de der robotter, eller det var fight. Åh, et monster mod... Ja. Nu sker det! 5! Klar på, søverne crasher! 3! 2! 1! Så! Ui. Så! Nu sker det! Det blev mørkt! Det blev mørkt! Oh shit, stormen ligger sig... Nej, what? Hva? Jo, stormen er væk! Stormen gone! Jeg kan ikke se noget fra alt det byggeri der. Nuiuiui. Hvad sker der? Hvad er der sket? Er der sket noget? Der er lige noget. Jeg kan ikke høre noget. Jo, jeg tror, det... Ja, der sker noget. Jo, nu sker der noget. Hvad skete der? Der er en sirene. Det er raketten, der er sådan... Wow! Wow, det hele ryster. Det er raketten. Nej! Det er, det er raketten witch. Så for sat. Up you go. To the infinity and beyond. Så står man bare her med sine gode venner og ser på en raket. Ej. Jeg håber ikke, den springer i luften. Jeg skulle lige så sige det. Boom. Så. Det har man lidt set før, ikke? Jo. Jeg ved, om det er sådan alle events, der kommer i én, så. Åh, ja. Kommer lidt monster lige med os. Ja, ja, der bare falder ned. Jo, nu kommer riflen. Op og se rundt. Ja. Ja. Det er fyrværkeri. Det der, det hen ved Annik, er det ikke det? Jo, det der, det hen ved Annik. Den kom ud derovre mod Tilde. Tilde? Der kom... Nå, ja. Hey, oh shit. Oh, den kom forbi os. What the heck? Hvor endte den? Nej, derovre. Hvad sker der? Åh, de kommer mange steder fra. Alle steder fra. Kommer det smadret hele mappet, eller hvad? Hvad er det overhovedet? NASA, what did you do? What is this? Det er da bedre end nuclear. Jeg kan ikke under. Wait, hvad? Whoa. What? Hold da op. Hvor skal de hen? De går hen til meteoren nu, hva? Og der er mange af dem. Ja, der er virkelig mange rundt om, de flyver rundt omkring. Ind over Lue. Og mange... Wow! Du skal holde dig op! Oh, what? Oh what the heck? Har de kørt op i en rift igen, eller hvad? Ja. Kan du lade være med at bygge der, for fanden? Hvad er det egentlig? Nu kommer der en rift lige ved siden af os. Wow, ja, ja, ja. Og de samles der. Okay, what the heck? Nå, så meteoren, der kommer ind i den rift der. Den falder ned i den rift der. Nå! No. Nå! No, de og så smadrer det mappet. Eller hvad? Nej, de redder mappet. Så meteoren ikke slår dig ned. Her kom det meteor. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Er du gale? Meteoren! Og nu er jeg ventet. Tusind tak, fordi I så med. Det her, det er sæson 11. Åh, oh shit, hvad skal jeg nu? Okay, kig op, kig op. Lidt map, eller? Not good. Hvad er det? Hvad er det? Der er et eller andet, der kommer ned. Åh, der kommer lasers. Det er ned i Rift. Nå, det er ned. Ja, ja, Ludvig. Åh, oh, shit. What? Hvad sker der? De svækker.
Det er lidt som om vi ikke må være her mere. Ja. Hvordan hvad? Hvad gør vi? Farvel, kan man vinke? Man kan ikke emote. Farvel. Farvel, man. Farvel, Solvi. Goodbye. Hej, Solvi. Hej. Kan jeg se nogen af jer? Åh, der kommer kommentoren! Åh, shit. Ja. What? Det var rigtig gerne ned der. Jeg vil sindssygt gerne ned der, at der sker. Okay. What? Det ser fedt ud. Åh, det ser fedt ud. What the heck? Men vi er ude i rummet, eller hvad? Ja, vi er. Nu bliver vi suget ind igen. Åh, shit. What? Der var et tomathoved. Ja, der var bussen. Så slut. What the heck? What? Alrighty. Så... Okay, et event. Hvad sker der så nu? Musicplaying.dk Loading? Hello? Loading? Nede på den? Er der solskærm hos jer også? Ja. Hvor er det sket dernede? Jeg har fået min mus tilbage. Nu kommer der et eller andet. Nu kommer noget! Jo, der kommer noget! Der kommer noget! Det er et stort hul, eller hvad? Det ligner det lidt. Man kan exit. Nej, det gider det ikke. Eller hvad? Nå, jeg tror ikke, man kan mere. Jeg tror bare, man kommer til at sidde stuck i den skærm her. Og så kan man lukke sit spil nu. Jeg tager en for holdet. Og jeg søger want to exit Fortnite. Confirm. Exiter du helt så? Ja. Jeg er helt ude på skrivebordet nu. Fortnite running. Ja, jeg tror ikke, den kører. Jeg er ikke sættet der. Der sker noget vildt nu! Nej, det gør ikke. What? Det er løgn, det der! Det er det nye map! Kælder meget vand. Du joker forhåbentlig. Ja, fordi jeg sidder og ser en, der sidder og ser på det. Bitches. Fucking hell, mand. Det var ikke engang sekund, hvor man var i tvivl om, du egentlig talte sand. Nej, men så tænker jeg med vand, hvor hvordan vi sådan det, men det rigtige, det nævnte jeg for ham lige før, det havde jeg glemt. Ja. Okay, men så... Ja, jeg kan åbne Fortnite nu. Jeg er ved at loading Fortnite. Nå, du loader den? Ja. Okay. Men du kan vel bare komme ind i menuen, jeg tror ikke, du kan. Jamen, det er også det. Lad mig lige se, hvad der sker. Deres profilbillede, det er bare, det er helt sort nu, og så deres coverbillede, det er det der ting, der var på billedet. Eller til allersidst. Nå ja, det er der ringende. De bliver hacket. Så du siger, at lige midt, når jeg åbner Fortnite, så kommer jeg ind på porno, eller hvad? Nej. Jeg ved godt, der er sort skærm, og det, ja, det er fordi, ja, mit OBS, det optager ikke mit skrivebord, optager kun spil. Men det er jo simpelthen det event. Jeg kan ikke komme ind på Fortnite lige nu, jeg tror, det er samme for alle sammen. Og så går jeg ud fra, at nok starter en ny sæson i morgen, eller når I så ser det her, så, ja, i dag. Det er lidt spændende. Mærkeligt, sådan, ja, jo, interessant event, meget interessant. Ja, men i hvert fald, tak for denne gang. Vi snakkes ved. Hej hej.